Du lytter nu til et afsnit af Ensomhed uden filter med dine værter Lilje og Laura. Denne podcast er ikke egnet for dømmende mennesker, da den kan indeholde mangelfuld og urutineret redigering, samt uerfarne podcastværter, som ikke helt aner, hvad de laver endnu. Men som lover, at de øver sig og bliver bedre med tiden. Podcastværterne anvender komik til at bearbejde hårde emner og svære ting i livet. Tak på forhånd for tålmodigheden. Hej. Hej så. Og velkommen til Ensomhed uden filter på denne dag 5, hvor vi har Danmark spiser sammen her i uge 45. Ja, det er vores sidste dag. Det er det. Mm-hmm. Det bliver mega fedt. Ja, det synes jeg også. Og vi har jo taget... I dag så har vi valgt ikke at lave en ret, men sådan en lille snack. Det er jo fredag. Kan man godt sige. Jamen, det er jo nemlig fredag, og alle kan altid bruge lidt snack. Det er rigtigt. Og det her det er sådan en relativt sund snack. Ja, og det er en snack, som vi begge to kan blive enige om, at vi elsker. Mm-hmm. Og det er jo også ret vigtigt. Og hvem har fundet på opskriften? Det tror jeg har. Det har du. Det har jeg. Du fortalte mig om den til din fødselsdag, kan jeg ja. Men jeg vil faktisk sige, at jeg har fået inspiration fra dig, fordi at det er din skyld, at jeg begyndte at lave dip med krydderier. Nå. Så jeg føler... Nå ja, jeg gjorde det der jul, tror jeg, det var det rigtigt, fordi at jeg improviserede bare. Ja, så jeg føler faktisk lidt, at det var spækkes. Ej, det var derfor, du var sådan... lidt i tvivl. Ej, what? Ja, det er fordi, jeg blev inspireret af dig. Ja. Hvis ikke du havde gjort det, så havde jeg aldrig fundet ud af det. Det er fordi, altså min mor, vi finder bare på mærkelige ting. Men det fungerer. Ja. Ja, og vi vil som altid sætte opskriften ud. Det er ikke fordi, det er så kompliceret, men den kommer ud. Det kræver lige, at man skal have nogle ting i hvert fald også, ikke? Men det er stort set egentlig bare dip med gulerødder. Med gulerødder. Ja. Man kan også sige, at det er peberfrugt og gulerødder og gurker med dip. Ja. Det er jo efter, hvad man lige føler. Ja, det er bare lige fordi, at vi har noget at gå efter, og der stod bare gulerødder og peberfrugt og gulerødder. Så ja. Så det er i hvert fald det, vi gerne vil have i dag. Og så tænker jeg, at nu er det fredag, så kan man sidde og hygge lidt med noget film og nogle snacks. Præcis. Det kan også være, der kommer noget godt i tv'et. Det var nemlig lige præcis det, jeg tænkte. Vi er begge to ret glade for sådan nogle familieunderholdningsprogrammer. Ja, jeg elsker søst fredag. Jeg vil langt hellere bruge min fredag aften herhjemme med noget. Altså, synes jeg kunne godt det der dip, altså eller det her dip, gulerødder, eller bare grøntsager, eller hummus også kunne jeg også finde på. Ja. Det kunne jeg virkelig også have lyst til. Og bare sådan, du ved, bare sidde og se, hvor det var familieprogram, der kommer. Ja. Jeg er virkelig blevet gammel. Ja, det er virkelig lækkert. Ja, jeg vil langt hellere det end ud at feste. Ja. Og så er det jo også, som du siger, en sundere snack. En chips med dip, for eksempel. Præcis. Så ja, så sæt jer til rette. Ja. Og hvis I har lavet dip inden der, så velbekomme. Ja. Nej. Nu tænker jeg, at vi går i gang med emnet her, ikke? Fordi vi har jo begge to egentlig snakket om, at vi glæder os lidt til det her emne. Men det har faktisk været lidt sværere, end vi lige regner med. Det har været meget svært. Ja, vi var bare så... Vi tænkte bare, mega fed idé, det bliver mega sjovt. Og vi har også stået godt forberedt. Men det var godt nok svært. Ja, og altså, jeg har da fået lidt hjælp fra ChatGPT, det vil jeg da gerne indrømme. Det har jeg også lidt. Jeg har man altid lige Google først. Ja, altså jeg har prøvet at fact-check det. Men det har været svært, fordi at der er åbenbart ikke super meget på Google, der lige siger, hey, det her det er bare mega sjovt, det gjorde vi engang, eller sådan noget. Præcis. Og det skal jo lige snakkes om, eller det skal jo lige siges, vi i dag, det tror jeg, vi glemte at sige, nemlig vi snakker om mærkelige traditioner. Det er fordi, vi har sagt det i så mange andre afsnit, at jeg tænkte... Vi regner med, at I godt kan se det, ikke? Ja, vi snakker om mærkelige madtraditioner. Sådan ved spisebordet, sådan bordskikke og sådan...
lidt af hvert, ikke? Men det er sådan lidt af et hyggeemne i dag, ikke? Ja, det kommer ikke til at handle så meget om ensomhed eller ting, der er lidt mere dybe. Men vi tænker, det er fredag, så vi tænker, nu skal vi hygge os og have det sjovt. Bare lige koble hjernen af og høre på mærkelige ting. Og så skal det selvfølgelig også lige siges, vi er ikke historikere eller eksperter inden for det her område. Nej. Vi har bare brugt Google, og det vi har fundet på ChatGPT, det har vi lige googlet efter. Og jeg tror, det Lili prøver at sige, det er, at vi vil ikke rigtig stå på mål for, hvis det ikke er rigtigt. Ja, præcis. Ja. Så hvis det er forkert, så lukker I bare øjnene, som det er en lille historie, vi fortæller. Ja, men jeg føler mig ret selvsikker i dem, jeg har fundet, godt kunne være rigtige. Altså, jeg har fundet en, jeg ikke helt kunne fact-checke. Nej, okay. Men der fik jeg alligevel fact-checket halvdelen af det. Okay. Men ellers så synes jeg egentlig også sådan, at jeg har fundet frem til nogle ting, der er rigtige nok. Vil du starte? Det kan jeg godt. Den første, jeg fandt, og det var fordi, jeg synes bare, det lød lidt sjovt og sådan lidt fjollet. En gang, der var det en tradition at spise flæsk på flæskedag. Flæskedag? Ja, det hed det. Og det er rigtigt nok. Fandens flæskedag, mand. Det forklarer jeg dig. Okay. Mandagen før fastelavn. Og ja, det var en tradition at spise en stor mængde flæsk eller svinekød mandagen før fastelavn, som sagt, som en måde at lade op på inden fastetiden. Ja, fastelavn. Ja, fastelavn, så det giver jo mening. Og traditionen med at spise flæsk er stadigvæk i live mange steder, selvom at fasten ofte er klædet i baggrunden. Jeg tror aldrig, jeg har spist flæsk inden fastelavn. Det har jeg godt nok heller ikke. Jeg ved ikke, men jeg hvor i landet. til juleaften. Hvis der sidder nogen derude, der stadigvæk opretholder den her tradition, så må I meget gerne skrive, fordi jeg er meget forvirret. Jeg er meget nysgerrig og forvirret. Ja. Jeg har aldrig hørt om det før. Nej, det har jeg heller ikke. Og så prøvede jeg jo så at google lidt. Og på Google, der står der, at oprindeligt var fastelavnsfesten en voksenfest over flere dage, hvor det galt om at tømme spisekammeret inden den 40 dage lange faste frem mod påske. Og de 2 første dage, fastelavns søndag og mandag, blev kaldt flæskedagene, for her skulle kødet fra spisekammeret spises. Så ifølge Google, så er det 2 dage, der er flæskedag. Det lyder virkelig som madsvineri. Ja. Og så skal du bare sådan æde fucking meget, fordi du må ikke spise det sådan. Ja, og så skal du faste. Ja. Jeg er glad for, at vi ikke faster længere, så. Ja, det er jeg også. I hvert fald også kristne mennesker, eller ikke kristne, eller jeg er døbt og konfirmeret, jeg skal nok også skiftes, men ja, også ikke, altså muslimske mennesker, de faster. Jeg ved ikke, om andre religioner gør det egentlig. Det ved jeg faktisk heller ikke. Det skal jeg virkelig ikke gøre mig klog på eller udtale. Nej, og jeg ved faktisk heller ikke, om sådan meget religiøse kristne mennesker også faster. Det ved jeg heller ikke. Okay, vi ved ikke om nogen, hvem der faster. Vi faster ikke. Personligt, nej. Kender I nogen? Nej, ikke rigtigt. Så det er i hvert fald, jeg er også glad nok for os, at vi ikke skal spise så meget flæsk, fordi det lyder faktisk heller ikke så lækkert. Nej. Juleaften, det er dejligt. Ja. Ej, nu har jeg faktisk lyst til julemad, for at være helt ærlig. Ja, men jeg er mere til and, faktisk. Ja, det er jeg ikke. Eller flæskesteg. Jeg elsker flæskesteg, og især flæsken. Jeg elsker det, hvis der er mere flæskesteg tilbage, og så må vi bare spise flæskesværet. Ja, men flæskesvær, det elsker jeg også. Puha, var det dejligt. Ja, det har virkelig lækkert. Jeg kunne virkelig godt bruge brun sovs også. Nej, okay, stop. Ja, det var det første, jeg havde med, og jeg synes bare, det var en lidt sjov ting. Sådan. Hvad har du med? Så det her, det er sådan et gammeldags bordskik, som vil virke ret absurd i dag. Og det er, at kvinder plejede at vente med at spise, til mændene ved bordet begyndte. Ej. Ja. Det er sådan noget, der gør mig og jeg vidste, du ville sådan sige noget til det. Det var virkelig. Men det er også bare sådan mærkeligt, skal man sidde sådan og tænke, hvis han er vildt irriterende, og så er han bare sådan vildt langsom til at spise, og du bare, altså eller sådan til at starte med det, ikke? Altså, det er en almindelig
det var en almindelig norm, især i det 19. århundrede, hvor kvinder skulle vise beskedenhed ved bordet. Mændene ville først blive serveret og starte med at spise, og så kunne kvinderne begynde efter dem. Ej. Ved du det? Fuck, hvor er jeg glad for, at vi ikke lever der længere. Jeg skulle lige til at sige det samme. Jeg samme. vil have ingen tålmodighed. Jeg vil bare... jeg vil være så sur. Altså... Men også bare det her, vis beskedenhed. Hvem er der så lavet maden? Ja, og hvorfor skal du ikke vise beskedenhed? Bare fordi du tjener pengene, mand. Altså slap af. Det skulle da også hårdt at stå og lave mad til en mand, der er irriterende. Så har du stået i den der ås af dejlig mad i rigtig lang tid. Og så og vente på din mand. Ja. Du skal være taknemmelig for ham. Han skal ikke være taknemmelig for dig. Ja, ej. Det er jeg glad for, at vi ikke har mere det der. Mm-hmm. Jeg kan godt lige mærke sådan mit blodtryk. Det var bare sådan lidt. Ja. Ja. Nej, men bare rolig. Jeg har ambulancen på speed dial, hvis der. Så apropos blod. Ja, okay. Apropos blod. Nå, jeg er blodtryk, det du sagde. Ja. Så det næste, jeg har med, det er en tradition med noget, der hedder klidekiks. Jeg skal nok lige forklare, hvad det er bagefter. Det lyder som, det ikke er for børn. Ja, men jeg skal nok forklare, hvad det er. Vi kommer ind på det, yes. Ja, klidekiks og blodsuppe under sygdom. Klidekiks blev før i tiden brugt som et middel til at rense kroppen, og blev ofte spist af syge for at hjælpe fordøjelsen. Og det er så den her del, jeg har fundet noget andet på Google, der også sagde, at det her klidekiks havde noget relation til at helbrede sygdommen. Men så står der, i tilknytning hertil spiser man også blodsuppe, lavet af blod og mel, som blev betragtet som nærende og godt for blodmangel. Særligt populær i landdistrikterne, og det har jeg ikke kunne sådan få bekræftet, at nej. Det er rigtigt. Det er det sikkert. Det kunne godt være. Men det, jeg synes, der faktisk var lidt mærkeligt, da jeg så, fordi jeg tænkte, okay, jeg ved ikke, hvad klidekiks er, så det ved du nok heller ikke. Så det vil jeg lige google. Og så trak det en meget mærkelig tråd til noget, vi også har snakket meget om. Okay. Klidebrød med ro er en kiks, som er optimal som mellemmåltid, når du er på skrump, spiser maven flad eller har PCO. Wow. Ja. Skal dog ikke spises alene, for så har du en sandkasse i munden. Smør den med nøddesmør, mayosalat, frisk kost, eller læg 2 skiver magerost ovenpå. Okay, Loki tror jeg, det vil have opskriften til den. Ja, det tænkte jeg også fordi jeg vidste ikke, det her var en ting, og så stod der, det kunne være godt, når du har PCO, så tænkte jeg, okay, det skal jeg prøve. Og tabe sig? Ja, og tabe sig. Altså, nu vil jeg lige sige til jer derude, I skal ikke bare spise det her, vi ved ikke noget, I må ikke tage vores ord for gode. Google er din ven. Ja, jeg blev bare nysgerrig. Jeg tror godt, jeg vil have opskriften på det på tidspunkt. Det kan være, at vi skal finde opskriften og lægge den ud, bare for sjov, så kan folk prøve det. Ja, det kunne også godt være, når jeg kommer hjem til dig på et tidspunkt, så kunne vi lave det, og så kunne vi lægge det på vores Instagram eller et eller andet. Ja, jeg tænker, det finder vi ud af. Ja, men jeg synes, jeg kunne læse mig til, at det måske er lidt tørt. Okay, men så har vi bare lidt lækkert på. Ja, altså, på en af hjemmesiderne var der nogen, der havde taget peanut butter på. Men jeg kunne godt forestille mig måske hummus på. Det kunne også være lækkert. Det må vi lige finde ud af. Måske vi bruger dippen. Ja. Så vi sidder med chips, så det var vi den der i. Det kunne være. Vi finder ud af det. Vi finder ud af noget lækkert. Så prøver vi noget forskelligt, og så det tænker jeg. Vi det derude. Ja. Okay. Okay. Så det her er også sådan en underlig skik, og det var, at det var uhøfligt at efterlade maden. Det var uhøfligt at efterlade maden helt spist. Hvis tallerken, altså, og da jeg læste, så var jeg sådan, what? For jeg følte det uhøfligt ikke at spise op. Ja, det vil jeg også tænke, det er i dag i hvert fald. Hvis man spiste alt på sin tallerken, kunne det ses som et tegn på, at verden ikke havde serveret nok mad, hvilket ville blive betragtet som en fornærmelse. I dag vil de fleste finde det helt naturligt at spise op, uden at tænke over verden. Ja. Altså, jeg føler nærmest, jeg vil være sådan, kan du ikke lide mad? Det vil jeg mere tænke.
Det vil jeg også tænke, og jeg tror også, i dag, så vil jeg tænke, at ansvaret ligger måske mere på verden, i forhold til at lave nok mad. Ja. Så folk sådan, ikke går sultne i seng og skal lade sig også. Jamen, det er jo nemlig også det, jeg tænkte. At sådan, okay, så spiser du mindre, så du er mere sulten, når du går derfra, og så spilder du mad, eller... Det giver ikke så meget mening. Nej, det synes jeg heller ikke, det gør. Det er jeg glad for, at vi kom væk fra. Ja, på alle mulige punkter. Ja, men der er også rigtig meget fokus på sådan noget som madspil i dag. Så... Præcis, det vil aldrig gå i dag. Nej, det vil det godt nok ikke. Jeg har også en anden med, og det var fordi, jeg blev simpelthen så nysgerrig på, hvordan det her lige sådan kunne være en ting. Og det er lidt det samme som resten, at jeg har fundet, det er noget mad. Og det er fordi en gang, der spiste man koldskål med øl. Ad. Ja. Altså, jeg kan ikke engang lide øl, så sådan... Føj. Jeg føler bare sådan, af alt alkohol. Så øl? Ja. Jeg tror, hvis man... Nu har de havde så sikkert heller ikke det sådan... alkohol, vi har i dag, jo vel? Nej. Sjovt nok. Men jeg tror, hvis jeg skulle blande noget, så skulle måske være sådan en Malibu, eller sådan... Ja, jeg tænker eller sådan Bailey, eller... Ja, sådan... Bailey kunne man godt... Ja, sådan noget fruity måske kunne være ret godt, tror jeg. Ja, men øl... Men igen, det er noget tid siden. Ja, men der står... Eller ChatGPT har skrevet... I dag er koldskål oftest lavet med kernemælk og smagt til med citron og vanilje, men tidligere blev den også lavet med øl. Denne variant havde en mørkere og mere intens smag, og var ofte serveret som et billigt måltid. Okay. Og så var jeg jo i gang med at google lidt. Og jeg kan sige dig, at det er en ting, fordi der er mange opskrifter på Google til, hvordan du kan lave koldskål med øl. Altså, jeg vil godt sige, at vi godt kunne lave det, men jeg kan seriøst ikke fordrage øl. Jeg har virkelig prøvet, fordi alle drikker øl, og det er nemt og billigt. Men jeg kan. Altså, jeg må ikke drikke øl, og jeg er heller ikke særlig glad for øl. Nej, og det lyder virkelig ulækkert. Ja. Men ved den her googling, så har jeg, eller, ja, hedder det? Ved at google, søgning. Ja, der har jeg så fundet ud af, at opskrifterne varierer sådan årstalsmæssigt, men jeg tror, det har været omkring 1785 til 1880-agtigt. Det er i hvert fald der, jeg kan finde nogle opskrifter fra, man har spist det. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg føler sådan, det er sådan typiske mennesker, vi er simpelthen så mærkelige. Altså, der er så mange ting, de ikke opfandt i 1800-tallet, men øl, ja, det er sgu kraftigt med at opfindes. Ja, fordi det er jo vigtigt. Det skal jo være lidt stiv hele tiden, ikke? Ja, med koldskål, altså. Og der er sikkert også mange børn, der har spist det, altså vokset sikkert op med det, ikke? Ja. Fordi man ikke tænkte over det. Ja, det var noget helt andet dengang. Ja. Ja, så det var lidt fjollet, synes jeg. Ja, en lille smule. Ja, jeg tror ikke, det er noget, jeg kunne prøve. Hvis der er nogen, der sidder derude, som kunne tænke sig at være dem, der lige tester det, så må I gerne lige give en anmeldelse til os. Eller hvis I har prøvet det må I også godt, fordi ja. Sådan, I må godt beskrive smagen til mig, fordi jeg kan ikke forestille mig andet end... Nej, eller bare hvis I ved, at det er noget, folk stadig gør. Ja, måske det kan også være nogen, der er vokset op med det også. Ja, nemlig. Ja, det vil jeg meget gerne vide. Det vil vi meget gerne vide. Ja. Okay, så har jeg også et andet en her. Og der står, lad være med at klø dig ved bordet. Pus heller ikke næse. Ellers vil folk sige, at du nedstammer for bønderne. Hvad? Og det ja. Hvordan? Jeg ved ikke, så står der her. Sådan lød et af mange råd om bordskik, som adelsfolk fik i middelalderen. Gode manerer især ved bordet, adskilte civiliserede mennesker fra dyr og fattigdom, eller fattigfolk, mente adelen. I løbet af 1100-tallet var romerne og modige og ikke mindst høflige riddere blevet populære blandt overklassen. Og riddernes dyder blev straks
overført til spisebordet. Okay, det var lidt hakket sagt, men det var i 1100-tallet. Okay, det lyder ret spøjst. Så tænkte du ikke må klø dig? Jeg kan slet ikke bare det der med sådan, når det klør, ikke? Altså sådan... Altså, det er jo nærmest ligesom sådan, hvis du skal tisse, altså du ikke kan holde det inde, altså sådan, det bliver ubehageligt. Ja. Altså, jeg kan godt forstå at puste næse ved bordet. Ja, det vil jeg nok heller ikke gøre i dag. Nej, jeg vil nok også kigge lidt mærkeligt, hvis der er nogen, der sidder og pusser næse midt i middagen. Ja. Især efter corona, hvor man virkelig er blevet opmærksom på bakterier med sygdom og sådan noget. Præcis. Altså, jeg har altid været i forhold til sådan noget der, men der også med min Addisons sygdom, der blev jeg sådan, altså jeg kunne da ikke lide at røre ved håndtag i offentligt og sådan noget, ikke? Men jeg kunne ikke, det ved jeg, og det har vi også snakket om, dig og mig. Det der med sådan, jeg er ikke så god til, jeg kan ikke lide at høre eller se folk pusse næse. Ja. Det er sådan en, ikke for mig er det, ikke for dig, men for mig er det. Ja. Jeg kan slet ikke klare det. Ja. Men det er heller ikke, fordi jeg synes, det er super charmerende, vil jeg lige sige. Nej, præcis. Jeg tror bare, jeg har et større ikke med det. Eller sådan. Det giver også god nok mening, hvis det reelt har været noget, du skulle være bange eller nervøs for. Men jeg tror ikke engang, jeg har sådan, skulle være vildt bange for det. Jeg tror bare, jeg fik at vide, sådan, hvis du bliver syg, så skal du nok indlægges, eller hvis jeg får feber, ikke? Og så tror jeg bare sådan i mit hoved, og sådan, så stopper jeg lidt med det, og så tror jeg bare tanken om, at folk kigger på sådan næse. Jeg oplevede det meget på højskolen, og folk sådan, så rendte de rundt med sådan en klud, de pussede næse i hele dagen, og det kunne jeg ikke lide. Så jeg sådan, smid den ud, når du har brugt den. Ja. Ja. That's me. Ja, det er sådan er det. Ja. Men ved spisebordet, det er 100% et no-go for mig. Det gør man ikke. Men du må godt klø dig ved spisebordet for mig. Ja. det er jeg glad for. Så under jeg heller ikke. Nej. Ja, og så har jeg reflekteret lidt over nogle traditioner, som stadig praktiseres, eller en tradition. Undskyld, jeg tænkte lige over det der med at klø sig, altså tror de, at man er sådan opvokset som bønder, eller sådan et eller andet, ikke? Mm. Det er måske i forhold til også det med sådan at få lopper og lus og sådan noget. Jamen, jeg skulle faktisk lige til at sige sådan et helt urelateret, men alligevel sådan, hvad nu hvis man har lus? Ja, det virkelig men det er jo nok derfor, fordi at det, lus og sådan noget, det er jo også altså i gamle dage også blevet set som om du er beskidt, hvor i dag ved vi godt, alle børn får lus. Trust me, jeg har haft mange lus. Ja, og mig. Så der er lidt tykt hår. Men det tror jeg, du er ret i. Hvad siger du med din? Jo, jeg har fundet en tradition, fordi jeg tænkte, at det er jo mega spændende med de her gamle traditioner, men at prøve at finde noget, som vi stadigvæk gør, som er lidt mærkeligt. Ja. Det har jeg været i gang med, og jeg har taget fat i risalamande, og det der med at gemme en mandel i. Og hvorfor at man egentlig gør det, fordi jeg synes, det virker lidt mærkeligt. Jeg kunne forestille mig, hvis man ikke kendte traditionen, at så vil man tænke, okay, det er mærkeligt. Ja. Så jeg har fundet nogle ting omkring risalamande. Ja. Og ifølge Claus Meyers almanak, det er en person, kan retten spores helt tilbage til en kogebog fra 1648, hvor i opskriften lød på ris kogt i mandelmælk, og derefter tilsat hele mandelstykker og sukker. I tidens løb er retten dukket op i utallige versioner, hvoraf nogen har været krydret med rosenvand, andre med kanel og kardemomme, før man til sidst endte med den, vi kender, hvor vi tilsætter vanilje. Jeg kan virkelig ikke lide kardemomme. Nej, det er jeg heller ikke fan af. Jeg har sådan rosenvand, det lyder mærkeligt. Vand, der har været roser i? Eller? Jeg ved det ikke, det tror jeg måske, jeg aner det ikke. Selvom navnet klinger mistænkeligt meget af Frankrig, kan vi ikke opstøve retten i fransk madkultur. Risalamande er altså helt igennem dansk. Og så siger den så, at indtil 1900-tallet, der var ris dyre at få fingrene i, men i takt med, at ris blev mere almindeligt i butikshylderne, og priserne faldt, så blev risengrød noget, som alle spiste. Og efter sigende skulle det så få de rige til at tilsætte de her mandler i grøden, og kalde den risalamande. Jeg tror, så blev det lidt finere. Og senere blev det også en mere almindelig spise. Men under besættelsen var der pludselig andre grunde til at blande fløde i risen.
Den siger, at i 40'erne og 50'erne havde man tradition for at lave risengrød, og på det tidspunkt kom der masser af opskrifter på risalamande i ugebladene, og det var en måde, man kunne strække maden på under rationeringen, siger en eller anden forsker. Traditionen er alligevel lidt fransk, fordi at det her med at gemme en mandel i risalamangen, det er ikke noget, som vi kan tage æren for. Det er hentet fra en fransk tradition, hvor man gemmer bønner i kager. Åbenbart. Og ja, som sagt, så i rationeringstiden under 2. verdenskrig, der blev det faktisk den mest foretrukne danske juledessert. Og det var det her med, at de her danske husmødre kunne læse i damebladene, hvordan de skulle gøre ved risengrøden for at lave den til i damebladene. Ja. Og så står der, at manglen på mandler fik nogen til at erstatte den hele mandel med en knap, fordi de ikke syntes, at man kunne servere risalamande uden en mandelgave. What the fuck? Prøv lige at overveje at sluge sådan en knap. Kom til det. Ej. Ja, så det var lige hele risalamangens historie der. Jeg googlede lige hurtigt, hvad rosenvand er lavet af. Okay. Så der rosenvand er et ekstrakt af rosenblomstens kornblade, der har en parfume en hvad, Laura? Der har en parfumeret duft. Sorry, jeg har ikke så god til at udtale ord nogle gange. Duft, og anvendes især i desserter og kager, der stammer fra Mellemøsten, Asien. Ja. Og så stod der sådan, så efter jeg sådan havde fået ud af, hvad det var, så stod der sådan, at rosenvand godt for håret. Og så står der, at rosenvand er et naturligt højt rosenvand har et naturligt højt indhold af vitamin A, C, D, E og B3, hvilket også er en af hemmelighederne bag vandets mange gode egenskaber, både når det gælder hud og hår. Derfor er vandet en forebyggende effekt samt en plejende effekt på håret. Altså, jeg føler virkelig, at vi lærer rigtig meget af det her. Også ting, vi ikke sådan ikke har tænkt os at lære. Ja. Men jeg får helt lyst til sådan at bruge rosenvand. Ja, altså vi skal jo nærmest lave sådan en hyggedag, hvor vi laver de der kager der, kiks der. Ej, jeg troede sagde noget andet. Jeg troede så glidecreme. Nej, hvor vi laver de der kiks der, og så tager vi noget rosenvand i håret. Og på huden også. Ja, den blødgør huden, kan jeg se. Ja. Og det giver den en naturlig og strålende glød. Men altså. Det er Matas, der har skrevet den der. Nå. Vildt nok. Jeg synes virkelig, jeg lærer mange ting. Ja, så det hjælper også på eksem, akne og alt muligt. Okay. Det er lige public service meddelelse. Ja, rosenvand kan også bruges til at lindre hovedpine, træthed og stress. Hvad? Okay. Jeg skal dagligt både drikke og have det i hele. Jeg skal bade i det. Jeg skal indånde det. Altså, ja, indånde det, drikke det, bade i det, over det hele. I rosenvand, fordi det er åbenbart. Vi bliver nødt til at prøve rosenvand. Ja, det bliver vi nødt til. Og så lige, når vi har prøvet det, så skal vi nok lige give en... Det kan være, vi laver en episode med det måske. Ja. Fordi, ja. 10 ting, vi lærte af at bruge rosenvand. Præcis. Altså nu har jeg så skal vi finde en med eksem og akne. Ja. Altså jeg har lidt dårlig... Jeg har i hvert fald grimmere hud, end du har. Men det siger jeg ikke så meget. Det er fordi, jeg tror, at Gud har tænkt, du skal have masser af sygdomme, men din hud skal være dejlig. Ja. Så jeg tænker, jeg melder mig som forsøgsperson. Ja, det er i hvert fald ret smart. Ja. Fordi så kan det være, for det kan jo også være et stort problematik for folk at have sådan nogle ting, ikke? Det tænker jeg helt bestemt. Ja, og så også bare sådan, du ved, public service, you know? Ja. Okay, så har jeg en her. Ingen samtale med nabopartneren under måltidet. Så du må ikke tale med din sidemand. Det lyder virkelig kedeligt. Ja, tidligere var det almindeligt, at man under en fin middag kun talte med den person, der var placeret overfor.
i stedet for dem, der sidder dem ved siden af. Det betød, at hvis du sad mellem 2 personer, måtte du vente på, at... Det betød, at hvis du sad mellem 2 personer, måtte du vente på bestemte tidspunkter i måltid for at tale med dem. Og det blev set som upassende at have sidesamtaler. I dag vil det føles akavet, da det er normalt at tale med dem, der sidder ved siden af en. Jeg føler, det er mere normalt at tale med dem ved siden af en overfor nogle gange. Ja, men det kommer også an på, hvem man sidder ved siden af, og hvem man sidder overfor. Helt klart. Men du ved, hvis man sidder med nogen, man godt kender, ikke? Ja. Når jeg sidder til familiemiddag, så kan jeg godt sidde og snakke overfor. Det kan jeg godt. Men jeg sidder også tit... Altså, det kommer også an på, hvor stort bordet er jo også, ikke? Og sådan, det er bare nemmere at snakke med dem ved siden af. Jamen, det er rigtigt nok. Altså... Og jeg føler også, man kan godt lide at sidde ved siden af nogle gode mennesker, man kender, fordi så kan man snakke med dem, agtigt. Nemlig. Man tænker ikke, jeg skal sidde over for en, jeg godt kender. Nej, det virker helt vildt mærkeligt. Ja. Men altså, jeg synes, det jeg har fået ud af de her ting, det er i hvert fald, at der er rigtig mange sådan traditioner, jeg er glad for, at vi ikke har mere. Virkelig sagde, men jeg har også fundet ud af, at rosenvand er magisk. Det er rigtigt. Men det lyder også magisk. Rosenvand. Ja, det lyder som sådan alt muligt middel. Sådan, hvad drikker du? Rosenvand? Ja. Hvad har du på huden? Rosenvand. Ja, rosenvand. Hvad har du i håret? Rosenvand. Ja. Det lyder som en fe eller en prinsesse eller sådan noget, der bruger det. Ja, ej, det er så sjovt. Du er en Disney-prinsesse for en dag. Ja. Der kunne godt være en Disney-prinsesse, der bader i rosenvand. Altså. Ja, det kunne godt. Det er også fordi, når jeg hører rosenvand, så tænker jeg legit, at man ligger et badekar med rosenblade. Ja, det gør jeg også. Og sådan lidt... jeg har set folk, så har de sådan lidt mælket farve, vandagtigt, sådan, altså sådan, hvor det ikke er bare sådan clear, du kan se alting, ikke? Men du ved, det er sådan virkelig smukt, og det kunne godt være sådan en romantisk ting, faktisk. Det kunne det. Altså, jeg ville da blive lidt rød i kinderne, hvis man havde en fyr, og så var han sådan, jeg har lavet et rosenvandbad til dig, eller sådan en rosenbad til dig. Det siger man altså ikke nej til. Ja, men vi lærte en del, og jeg synes virkelig også, det var nogle sjove nogen. Ja, det synes jeg virkelig også. Ja. Jeg tænker klart, at vi kan lave en 2'er, fordi at det har godt nok været hyggeligt. Ja, det har det i hvert fald. Men så tænker jeg lige, inden vi runder af for i dag, så kunne det jo være fedt lige at snakke omkring de her ting, der er kommet ind i vores madkultur. De seneste... Jeg vil ikke sætte tal på, fordi det ved jeg ikke. Men hvad der føles som de seneste 15 år. Ja. Og jeg synes i hvert fald inden for de seneste måske 5-6 år, eller 7 år måske, at det er virkelig blevet en stor ting med mange af tingene. Ja. I hvert fald, hvor vi snakker mere om det. Ja. Nu spiser jeg jo selv efter LCHF, men der er også rigtig mange andre ting. Det er der. Der er jo altså så mange forskellige koster, du kan være på, ikke? Jeg føler glutenfri, det synes jeg også bare sådan... Jeg tror første gang, jeg sådan virkelig hørte om folk, der spiser glutenfrit mad, uden at være allergisk, det er sådan The Kardashians. Nå, det vidste jeg faktisk ikke, det gjorde. Jo, Courtney, hun går meget op i, hendes børn slet ikke spiser sukker, og sådan, de skal spise gluten, og jeg ved ikke også, om det er laktose. Altså spise glutenfri? Ja, glutenfri og, og laktosefri, tror jeg vist også. Altså det er sådan alting fri, hvor at man også har hørt sådan Chloe flere gange være sådan, at det er synd for børnene. Ja. Det er jo bare sådan, det gode ved barndom, det er jo bare sådan, at du bare elsker slik. Ja, og du tænker ikke over, hvor meget det påvirker din krop. Og ja, ellers, altså, der er også nogen, der spiser antiinflammatorisk kost, og der er nogen, der spiser vegansk og vegetarisk, og ja, alt muligt. Og vi synes bare lige, det var lidt vigtigt lige at have med, fordi at man kan se forskellen. At i dag, der går vi virkelig op i alle de her ting, men jeg tror også, det har noget at gøre med, at rigtig mange af vores varer er forarbejdet. Ja. Så jeg tror også, det er derfor, at der er så meget mere fokus på for eksempel sådan noget som antiinflammatorisk kost og sådan nogle ting, fordi at jeg tror, at der er flere ting i normale fødevarer i dag, end der måske har været dengang man selv skulle samle æbler eller
du ved. Ja, det er nogle andre ting, vi går op i dag, synes jeg, ikke? Altså, Ja. du kan også se, hvor meget sådan, mange ting, det er sådan, hvordan du opfører dig, ikke? Hvor vi er meget mere sådan, hvad der rent faktisk er i maden i dag, ikke? Altså, det er meget vigtigere for os. Det er rigtigt. Også sådan, mange tænker på økologi og alle de her ting, ikke? Så det er mere det indre, hvis man kan sige det, end at det er det der med, om man nu er ordentlig og ens omdømme og sådan nogle ting. Så det er jo rigtig godt, tænker jeg. Det synes jeg også. Jeg synes, det er meget mere positivt. Ja. For jeg føler også, det andet er lidt hårdt. Ja, det tror jeg. Jeg tror også, det er ret hårdt på en anden måde, hvor vores samfund i dag, der har vi også rigtig mange forventninger, men vi har også rigtig meget frihed. Helt klart. Helt klart. Det havde man ikke. Nej, det havde man nemlig ikke dengang på samme måde. Men jeg tror heller ikke, at dig og mig ville kunne overleve med de der... Sådan altså, restriktioner. Også, altså sådan, vi er bare meget klodset også, ikke? Altså sådan, ja. Så derfor tror jeg også, vi vil blive dømt, eller så vil vi sådan komme til at klø os, fordi at vi ikke kan tænke på andet, eller sådan noget, jeg ved ikke. Det tror jeg jeg tror virkelig ikke, jeg vil kunne fungere. Altså også, selvom jeg ved også godt det der med sådan, vi er jo vokset op i det her i dag, ikke? Hvor det er anderledes. Men jeg kan bare stadig ikke forestille mig, altså hvis jeg ser udenom det der med, at kvinderne skulle vente på, at mændene startede med at spise og sådan noget, ikke? Ja. Det føler jeg lidt med, altså sådan, det kunne man måske godt gøre, men jeg tror, der er mange andre ting med, altså jeg spilder for meget, tror jeg, for at kunne leve det gang. Ja, vi vil være de første, der bliver udstødt af lokalsamfundet. Så starter vi vores eget fucking samfund, mand. Så kan I være med. Så render vi rundt som lovløse. Ja, i 1700-tallet, mand. Ja. Ej, det er sgu meget that godt. Note. Ja, on that note, så vil vi sige tusind tak til dem af jer, der har lyttet med hele ugen. Ja. Altså, det har været... Vi håber virkelig, at sådan, vi kan blive ved med det her. Vi nyder virkelig meget at snakke. Og også bare emnet ensomhed. Vi har meget, meget stor passion for det her, så vi håber virkelig, at I også synes, det er fedt, og kan lide vores måde at være på. Ja. Og hvis der er noget, vi skal lave anderledes, eller ikke fordi vi skal ændre os selv, men hvis der er nogle ting, som I synes skulle fylde mere, som vi ikke gør så meget, så må I gerne, nemlig, så må I meget gerne skrive det til os. Vi vil rigtig gerne have ris og ros. Det er så fint, og I kan jo skrive det, hvor I har lyst til hos os. Og ja, vi håber virkelig meget, at I har nydt det her, lige så meget som vi har. Og så håber vi kan blive ved. Det gør vi. Ja. Men som altid, så kan I jo følge os på vores sociale medier. Vores Instagram er @ensomhed_uden_filter. Og vores Facebook-gruppe er ensomhed #udenfilterpodcast. Og så har vi også vores mail, som er ensomhedudenfilter@gmail.com. Og vi sidder klar og venter på, at I skriver til os. Det gør vi. Og følger os og alt muligt. Ja. Og meget, meget gerne... I må rigtig gerne give en anmeldelse, hvor end I hører. Det vil hjælpe os super meget. Vi er meget passionerede om det her, så vi håber virkelig meget, at vi kan få en lille anmeldelse fra jer. Ja, og følge med, så I ved, hvornår vi kommer ud, og kan lytte med. Notifikationer på. Ja. Ja, men tusind tak for den her uge. Ja, det har været så fedt, og god fredag. Ja, god fredag. Weekend. Til os alle, ja. Og velbekomme. Jo, tak. Og i lige måde. Tak. Vi snakkes. Det gør jeg i hvert fald. Hej. Hej.